Velkommen til. Vi skal starte alfan op, og så sammenligner vi med opstarten af DG1 i Kongsberg Simulator. Vi starter nede i kælderen, hvor vi kigger på vores kølvand. Når vi er nede i kælderen, så kig lige på startlufttanken og noget. Sikker jer, at der er tryk nok på. Hovedhænden, den har nummer 1, og den vil oftest være åben, men kontroller lige, at den er åben. Derefter så skal vi sikre os, at vi kan få vand over til vores motor, og det skal igennem ventil nummer 2. Vi skal også sikre os, at vandet det kan komme fra motoren, og det er sådan her i alfan, der går vandet til kloak. Vores motorbremse den skal også have noget vand, så ventil nummer 3 den skal også åbnes. Op ovenpå så skal vi have åbnet for afgangsventilen til kølevandet og tilgangsventilen til kølevandet. Først så åbner vi afgangsventilen helt op, så åbner vi tilgangsventilen helt op, og så kniber vi afgangsventilen igen, til vi har et flow på mellem 2 og 3 kubikmeter i timen. Dernæst så skal vi have åbnet for ventilen ind til bremsen. Fordi bremsen den er nemlig smurt af vand, så derfor så skal vi sikre os pakninger her, de ikke brænder af. Når der kommer vand ud igennem afluftningsslangerne her, de her 4 slanger, så kan vi åbne dem en efter en. Start med de laveste først. Det svarer i simulatoren til, at vi sørger for, at der kan komme vand ind i kølevandssystemet op til køleren på dieselgenerator 1. At vi åbner for bypassventilen, og vi åbner for discharge valve. Op ved siden af motoren, der har vi vores startluftflaske. Den bliver forsynet ned fra kælderen via den her ventil. På selve flasken der sidder 3 ventiler. De 2 på siden, det er til overvågning, det er til alarmsystemet. Og hovedventilen den sidder oppe på toppen af flasken. Nede under platformen ved motoren, der sidder en yderligere ventil, og den skal vi også sikre os, den er åben. I simulatoren svarer det selvfølgelig til at åbne ventilerne fra emergency start receiveren og over til vores dieselgenerator 1. Vi skal sørge for, at der kommer brændstof på vores motor. Kontroller niveauet på tanken, og derefter skal vi åbne for ventilen over for tanken og ned til alfa. Rørene de går under gulvet og op til brændstoffilteret. Sørg for at vælge et af filterne, åbne for ventilen op til filterne og derefter for vores returolie. Brændstofpumperne de skal sænkes ned på rullestyrene ned på kammen. Og vores regulator den skal køres i top, og så 2,5 omdrejning ned for at stå i tomgang. Det svarer til i simulatoren, hvor vi kigger på vores servicetank og åbner for ventilerne fra servicetanken og over til vores fuelsystem. Vi skal have åbnet hurtigt lukket ventilerne. Pump kan vi ikke gøre noget ved, fordi den er tvunget trukket. Så skal vi åbne for ventilerne her til filteret, og vores regulator den sidder dernede. Vi skal have forsmurt også. Det skal med den her lille hånddrevet forsmørpumpe. Det kan godt tage en lille smule tid og pumpe tryk op. Trykket her det skal være cirka en bar, før vi kan tørre motoren. I simulatoren
gør vi det ved at starte vores standby-pumpe ved at sætte den i auto og for at åbne adgangen ned igennem et af vores filter. Motoren den skal tørnes ved hånd ved hjælp af det her håndtag. Vi sætter det ind i to huller ind på svinghjulet, og der skal lægges lidt kraft af. Motoren den skal tørnes mindst én omgang, og så skal mærkerne stå over for hinanden. Mens vi tørner, så står indekshanerne åben, og når vi er færdige med at tørne, så lukker vi indekshanerne. Her der kan vi se, at de to mærker står lige over. Så skal vi have forpumpe en gang til, lige før vi starter, for at være sikker på, at lejerne de er godt smutte, når vi starter, starter motoren op. Så skal vi have tændt for vores alarmpanel. Når vi tænder, går sirenen i gang, så husk at silence alarmen og reset alarmerne. Vi har lavt smøreolietryk og en lav tankstand. Så åbner vi for vores hovedstartluftventil. Og så kan vi starte motoren. Når motoren den er startet, så skal vi have lukket for vores startluftventil. Og så kan vi give motoren noget mere indeks ved at stramme fjederne. I simulatoren, så svarer det til, at vi trykker start på lokalkontrolpanelet. Motoren den får startluft. Der bliver injektet fuel. Og de tvungentrukne pumper, de starter. Vi har oliesmørpumper, smørolie. Når vi slukker, så løfter vi smørolie-pumperne, så går alarmen i gang, så er vi nødt til at reset. Tak for i dag. Jeg håber, I har nydt det.